Så nærmer søndagen sig, og Brøndby står på programmet. Hvordan virker de på dig i øjeblikket? Jamen, Brøndby er et stærkt hold. De kommer med en masse agerighed og aggressivitet, og det skal vi være klar til at tage imod. Og hvor ser du vores muligheder i den kamp? Ja, men altså, vi har jo nogle hurtige folk fremme, og det er jo dem, der skal ligge og true deres forsvar. Hvordan vi kommer igennem, det må vi vente at se til på søndag. Og som jeg ser det i øjeblikket, har Brøndby en masse store navne og individualister, men hvordan fungerer de som hold? Jamen, det er klart, vores fordel kan vel være, at de skal spille lidt bedre sammen. De hentede Akker sidste dag i transfervinduet. Jamen, altså, vores fordel kan være, at de skal spille lidt bedre sammen. Jeg synes, vi er fint sammenspillet. Vi begynder at stå bedre defensivt på banen, og så spiller vi noget flot offensivt fodbold. Så jeg er fortrøstningsfuld frem mod søndag. Held og lykke. Tak.